Selma. Uden tøj, er ikke det? Det var også fint, den her hættetrøje, egentlig. Ja, det var fint. Den er sådan lidt baby. Fint, på en eller anden måde. Så skal det være et par rulleskøjter. Hvis du må vælge én ting. Selma, en gis til mig. En gis til mig. Du har egentlig fået billeder bær. Jeg sidder jo. Du gjorde det der lige nu. Jeg har leget med det her. Jeg vil hellere have skjort. Det var sådan en... Du ved, den der farve, jeg kunne se. Ja. Og så kan vi tænde og slå. Der lige går. Kom. Sæt dig på en skulder, Sally. Okay. Hvad er det, du siger? Op. Op. Jeg go. Jeg går. Det er farligt. No. Nej. Yes. Vi er virkelig dårlige. Okay, jeg skal vente, ikke særligt. Vi er virkelig dårlige. Lige om i øret, hvis...